Og hvis du er Noah Carter-fan derude, og du tror, du godt kan lide Noah Carters musik, så skal du vide, hvor meget Noah Carter godt kan lide hans egen musik, og bare lytte til det. Hej, Noah Carter, rapper, Nørrebro, BFC. Hvorfor droppede Noah at være rapper? Godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Hvorfor dropper jeg at være rapper? Det er bare fordi, jeg skulle være sanger i stedet for. Jeg har taget piano lessons og bass. Nej, det er løgn. Jeg har aldrig droppet at være rapper. Jeg tror bare, nogle gange går tingene bare ikke lige efter ens hoved, og så skal man lige sidde tilbage og lige sådan evaluere. Man skal også have tid til sig selv, det er meget vigtigt. Og jeg har taget fint med tid, kan man sige. Hvis du kunne være medlem i en band, hvilke band skulle det så være? Aphex Twin. Hvad har dit seneste projekt været? Det seneste projekt har været et tøjmærke, jeg startede, der hedder Scam Collection, som du har hjulpet mig med også. Hvad der hedder tekstilverden er ikke lige så sjov som rapverden, men det er en fed udfordring, og jeg kan godt lide det, og det er også gået semi-fint indtil videre. En chance? Der kommer til at være koncerter i fremtiden, det gør der 100%. Vi har en del lined op festivalerne næste år, og nogle private koncerter også, eller ikke private, men bare egne koncerter, så det kommer der meget. Hvor på Nørrebro er du opvokset? Titansparken, det er lige ved Tagensvej, hvor Benjamin er fra, eller Jams er fra, hvad det hedder. Vi voksede op der, altan til altan, faktisk. Hvad er den dummeste bane? Den dummeste bane, det er at være sådan skødeløs med penge, bare være sådan, du ved, ikke sætte pris på værdien af en krone. Hvem er den varmeste youngin i spillet? Det er et godt spørgsmål. Hvornår synes du, man er youngin? Så kan jeg definere det ud for det. Under 22, ikke? Nej. Start 20'erne. Der er mange, jeg kan rigtig godt lide. Mask jeg rigtig godt lide. Jeg kan også godt lide Kundo. Så er der en kid, der hedder Sweepy fra Odense, som lytter meget til, at han laver på engelsk. En af de få, der laver på engelsk herhjemme, der også er rigtig godt. De tre i hvert fald er nogen, jeg lytter til. Prøv at tænke, er der nogen, jeg glemmer? Men hvis du er en youngin derude, og du er i gang, så bare bliv ved. Tryk stedler. Gå og tryk stedler. Hvad gør du for at slappe af og tage pauser på dit travle liv? TikTok. Jeg kan lide TikTok. I de her dage så er jeg rigtig meget på TikTok, men ellers så er det jo bare YouTube, dokumentarer, hjemme, rejse, hvis der er mulighed for det. Du kan tage en hvilken som helst superkraft, hvilken vil det så være? Jeg tror, at teleportere. Den bliver man nødt til at tage. Eller ikke usynlig. Teleportere er bedre end usynlig. Ja. Hvornår kommer der nyt Noah Carter-musik? Det er det, de spørger om. Hvad der hedder... Jeg lavede et interview tidligere i år, hvor jeg lovede, at der ville komme musik ud i år. Og hvis jeg ikke lagde noget musik ud, så ville jeg stoppe med at lave musik. Og der er et album på vej, og der kommer også musik, inden året slutter. Det bliver en overraskelse for mange, så det bliver godt. Hvordan kom du på idéen til Scam Collection? Scam Collection, navnet kom bare fra sådan... Jeg er jo ikke designer, eller jeg er jo ikke sådan uddannet. Du ved ikke noget om tekstil overhovedet. Men at alle måske har sådan en lille designer i maven i forhold til sådan, at man vil gerne lave en t-shirt, eller det her kunne se fedt ud. Og så det var egentlig bare for sådan vennerne af... Hvis jeg laver noget, hvor jeg kan facilitere alles idéer, så hvis du har en idé, eller han har en idé, eller en træ, så kan I bare sende dem til mig, så lad os prøve at lave det, og så vi kan finde ud af det. En ny hobby, du måske godt kunne tænke. Og vi kan godt begynde at prøve det der paddle. Nogle af mine venner begynder at spille det der paddle, det så meget sjovt ud. Jeg prøvede tennis en gang sidste år, og jeg troede, jeg ville være meget bedre til det, end jeg var. For jeg føler, at jeg er fucking god til alt sport, sådan der. Men ja, det var lidt råere, end jeg troede. Så paddle tror jeg måske sådan en mellemting. Hvad lytter du så lige til? Jeg lytter rigtig meget til et nyt BFC-projekt, der kommer på et tidspunkt næste år. Meek og Ross, de lige kommer med et album, der jeg lytter meget til. Og så lytter jeg faktisk bare til det samme, som jeg altid gør. Jeg kører bare rundt i ring i de gamle playlister og gamle albums. Yndlingsrejsested? Jeg tror, en af de bedste ture, jeg har været på, har været bare sådan med kulturelt og folk og sådan noget. Jeg var i Rio på et tidspunkt. Det var sindssygt, og jeg skal til Rio igen her i slutningen af måneden. Så jeg tror, at den kommer til at cementere det til ligesom, det er et sindssygt sted. Hvad ville du ønske, du vidste mere om? Mig selv. Hvem er Ernst? Ernst er min partner i Scam Collection, legendarisk fotograf og en rigtig, rigtig tæt ven af familien. Og han var faktisk også en af dem, der var sådan, hey, du burde gå i gang med det her, du burde prøve det her. Og det har bare været en kæmpe hjælp med det. Så en tæt ven af familien og en super god ven af mig. Altså, han er ligesom min onkel-agtig. Nævn en kunstner, du forestiller dig. Men jeg forestiller mig alle mulige ting hele tiden, jo. Men en, jeg gerne vil lave collab med, jeg vil gerne lave en sang med Future. Det vil jeg gerne. Hvordan er den musikalske stil, du udvikler sig over tid?
Meget. Jeg er mere klar på at prøve nogle ting, som jeg ikke har gjort før, og jeg er også blevet mere ligeglad med, hvad folk synes om det musik, jeg laver. Bare i forhold til, men du burde gøre sådan, eller du burde gøre sådan. Jeg synes, jeg har udviklet så meget. Det er også derfor, jeg kan gå så længe, uden at lægge musik ud, fordi så laver jeg noget fedt, og så går jeg selv rundt og lytter til Nora Carter-album. Og hvis du er Nora Carter-fan derude, og du tror, du godt kan lide Nora Carters musik, så skal du vide, hvor meget Nora Carter godt kan lide hans egen musik, og bare lytte til det. Ikke ting, der er ude, men demoer og sådan noget. Det er jeg helt vild med. Hvad håber du, dine kunder føler, når I bærer Skam Collection? De føler sig friske. Det er ligesom sådan, det er den her trøje, jeg skal have på i dag. Ligesom jeg er stepping out. Jeg er på min shit i dag. Ja, meget sådan en, der føler sig. Hvilke råd vil du give 18-årige Nora Carter? 18-årige, wow. Lyt til din familie og lyt til dine venner. Hvilken Nora vil du ønske folk også så dig som? Bare sådan ham, der slet ikke har styr på noget overhovedet. Og bare sådan the fully human experience. Ligesom alle andre, fordi jeg tror, at hvis vi sidder og spørgsmål, nej, men så har du et tøjmærke, eller du rapper, eller du har været med i en film. Altså bro, jeg er helt væk-agtigt, forstår du mig? Det er bare ligesom alle andre, så jeg tror bare meget, at mange i hvert fald kan få sådan et syn på en, og sådan, man er styrende, eller man er dit eller dat. Jeg tror bare, tager det bare en dag ad gangen, og håber på det bedste, agtigt. Så jeg er en regular dude. Folk ser mig også ude, altså jeg er udenfor, jeg er i metroen, jeg er i Netto, jeg er i, ligesom, det er også bare den danske måde, forstår du mig? Ligesom hvis man ser Mads Mikkelsen i Netto, man irriterer ham jo ikke fordi jeg har noget med Mads Mikkelsen at gøre, eller ligesom på hans det der, men det er bare, vi er outside, man. Danmark, man. Ja, man. Min læber er fucking tørre, man. Det er fucking koldt. Shit! Okay, gangster. Jeg føler sådan, at jeg slikker mig sådan der om læberne efter hvert spørgsmål.